Hejsa, i denne her video, der vil jeg vise, hvordan man laver regression ved hjælp af GeoGebra. Som udgangspunkt vil jeg bruge den her gamle eksamensopgave, som handler om en regnmængde per tid. Så jeg har den her tabel med tiden, og jeg har regnmængden. I GeoGebra, der kan man lave regression ved hjælp af regnearket. Jeg bruger GeoGebra Classic 5, men man kan gøre fuldstændig tilsvarende. I de andre versioner af GeoGebra, der ligger menuerne bare lidt andre steder. Lige meget hvilken version man har, så skal man finde den, der hedder Vis, og så regneark. Når man gør det, så får man et regneark frem herude, og i det regneark skal vi så have tastet vores data ind. Jeg laver en søjle med mine x-værdier, det vil sige 0, 0,5, og der skal jeg huske, at GeoGebra vil bruge punktummer. Så er det 1, 1,5, 2 og 2,5 og 3. Det var mine x-værdier. Mine y-værdier, det er 3, 9, 19, 31, 43, 50 og 57. Nu har jeg i GeoGebra mine data. Dem markerer jeg. Når man er inde i regnearket, så er der kommet nogle nye muligheder. Der er blandt andet den her op, hvor jeg kan vælge regressionsanalyse. Så siger den så, om det er de her søjler, jeg skal bruge, og det er jo så dem, jeg har markeret. Så siger jeg analyser. Og så kan man se herude, der er kommet et vindue med min regression. Det er faktisk bare et punktplot, der er kommet nu. Jeg har ikke valgt regressionsmodel endnu, så lige nu står der ingen regressionsmodel. Men der kan jeg vælge nogle forskellige regressionsmodeller. Jeg kan vælge en lineær. Hvis jeg vælger en lineær, så får jeg en regressionslinje, og jeg får min forskrift på formen y a gange x plus b. Jeg kan også vælge polynomisk regression. Så får jeg et polynomium, og jeg kan vælge graden af polynomiet. Her der er det et andengrads polynomium, så jeg får ax i anden plus bx plus c. Jeg kan også vælge for eksempel et fjerdegrads polynomium, så får jeg forskriften for et fjerdegrads polynomium. Jeg kan også vælge eksponentiel, og eksponentiel kan man så få på to forskellige former. Man kan få den, som vi kender som b gange e i kx, eller man kan få den på den, der hedder b gange a i x. Så der skal man altså lige vælge med omhu om, hvilken en man har lyst til at bruge. Hvis man vil arbejde videre med sin regression, så kan det i GeoGebra være en stor fordel at gå herop og vælge kopier til tegneblok. Hvis jeg gør det, så kommer den herover, hvor at jeg måske er vant til at arbejde med grafer. Hvis jeg skal lave regression til en eksamensopgave eller en aflevering, så vil jeg inde i min aflevering eller min besvarelse skrive, at jeg udfører regressionen ved hjælp af GeoGebra. Og så vil jeg sørge for at tage et skærmbillede, som viser både de data, jeg har tastet ind, og selve regressionslinjen og forskriften. Så jeg vil altså tage et billede af hele det her og sætte ind. God arbejdslyst.